Oh, 5 foot and learn the import lotto. Oh. Hello, Savardens. Welcome to back to a new video. So, jeg tænkte lige, at jeg ville lave en blog, for jeg ikke lavede egentlig noget tid, jo. Men, så er der nogle få nye ting, som jeg lige vil sige. For eksempel, jeg har en ny stol. Se, den anden sorte stol, jeg plejede at have, den er i stykker. Meget stykker. Så, ja, den kommer jeg ikke lige frem til at bruge længere. Men, jeg har også planer til at lave en, voicecast video til Bendy and the Ink Machine. Altså, chapter 4, jo, selvfølgelig. Men, og jeg har også nogle gode nyheder i skolen. For noget lang tid siden, jeg ved ikke hvorfor jeg er først, hvorfor er det først nu jeg siger det, men jeg er begyndt at komme i praktik i Rema 1000, tror jeg vist. Som er lige nærheden af min skole, og det skal jeg så være torsdag. Hvor sejt er det lige. Og min søster, som hedder Louise, har for lang tid siden også fået en hund. Ja, der er masser af ting, som skete for noget tid siden, som jeg ikke har fået sagt endnu, fordi jeg er doven og glemmer det hele. Og min søster Malene og hendes kæreste har en kat. Så hvad ellers er der en ny ting, som jeg kan se? Men der er vist ikke sådan utrolig mange andre ting, jeg kan se lige nu. Åbenbart. Jeg har ikke sådan utrolig mange planer for min kanal lige nu. Men jeg har lige lavet min Swamp Thing video. Jeg ved godt, jeg allerede har lavet en Swamp Thing video. Men ja, jeg tænkte bare, at jeg ville lave en voice comparison til den. Men det var så det, folkens. Jeg håbede, I nød videoen. Den var godt nok kort, men vi ses, folkens. Hej, hej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde sådan. Hej, hej. Hvad er det, jeg laver?